I den her video skal vi se nærmere på den doriske søjleorden, og vi tager udgangspunkt i Hephaistos-templet, som ligger heromme bag ved mig, som befinder sig på Agora i Athen. Når man skal beskrive et tempel, så går man meget systematisk til værks. Det vil sige, at man starter helt fra templets bund, hvor vi finder krepis, som er det her tredelte fundament, som selve templet står på. I kan se, at det her det er 3 trin, og det øverste trin i det kalder vi for stylobat. Og i den her tilfælde, der er det en dorisk søjleorden, og den doriske søjle står direkte oven på stylobatet. Som du sikkert kan se, så består søjlen faktisk af nogle mindre stykker, og dem kalder vi for søjletrumler. Lad os prøve at bevæge os længere opad på søjlen og se, hvad der sker op ved søjlens hoved. Vi hopper lige ned i templets bund igen og starter med krepis, de 3 trin i bunden, og ser det øverste trin stylobat, hvorpå søjlen står direkte. Så har vi søjletrumlerne, der hviler oven på hinanden med kanneleringer eller kannelyrer nedad. Dem vender vi tilbage til om lidt. Og i toppen af det her finder vi søjlens hoved, det vi kalder kapitelet. Og det her består af noget, der hedder ekinus, en flade pude. Det betyder egentlig et søpindsvin, og så er der den her firkant, der hedder abacus. Og oven på det hviler arkitravbjælken, som er den her sten, der ligger oven på søjlerne. Så er der noget mere ovenover det, som jeg vender tilbage til om lidt, den her frise med de her 3 riller i. Den kommer der noget om lige om et øjeblik. Den doriske søjle har 16-20 kannelyrer på søjleskaftet. De slutter i en spids i modsætning til den joniske, som har sådan en flad afslutning. Nu tager vi lige turen op ad søjlen igen. Og heroppe kan I tydeligt se, hvordan arkitravbjælken hviler og slutter midt på søjlen. Grækerne var temmelig pjattede med symmetri og orden. Læg mærke til, hvordan der er vandrette og lodrette linjer. Der er trekanter i sådan et tempel, men der er absolut ingen buer i det græske tempel. Templets indgang har været i den østlige gavl, og læg mærke til, at der har været et lige antal søjler. I de tidligste af templerne var der faktisk et ulige antal, men det var lidt upraktisk, når man gerne ville have pæn symmetri, når man kom ind. Her, når man kommer ind, så møder man først cella eller naos, som er det rum, hvor man har kunnet opbevare skatte til guden. Og rundt omkring det, der ser I selve søjlegangen. Søjlegangen eller søjlehallen kalder vi også et peristyl, så det her er et peristyltempel. Inde i midten er der altså cella, og mod vest og mod øst er der sådan 2 søjlepar, og de står begge to mellem 2 mure. Og de her mure kalder vi anter, og de her søjlepar, de står in antis. Det lille rum, der er vest for cella, har ikke haft den store funktion, men funktionen har nok primært været at sikre symmetri i templet fra begge gavlsider. Vi har fortsat en del af templets konstruktion tilbage, nemlig alt det, der er oppe i toppen. Hvis man kigger ind på cellas væg, så kan man se en række reliefer i det her tilfælde, altså nogle skulpturer nærmest, der er hugget ud i sådan nogle 20 cm dybe sten. Men hvis vi kigger på ydersiden, oven på selve arkitravbjælken, der finder vi også noget, nemlig også en slags frise, og det kalder vi for en triglyf med tobefrise. Her er de her med 3 riller i, det er triglyferne, og de felter, der er imellem, der har også været nogle reliefer, som hedder metober. Og oppe i toppen har vi selvfølgelig templets gavl. I selve gavlfeltet har der været plads til, at man kan stille nogle skulpturer. De er så røget ned for længe siden i det her tilfælde. Når man skal angive formatet og proportionerne på sådan et tempel, som Hephaistos-templet om bag ved mig, så tæller man altid hjørnesøjlen med 2 gange. I det her tilfælde vil det sige 6 gange 13 søjler, og det opfylder faktisk det helt klassiske format på sådan et dorisk tempel, hvor man gerne vil have, at forholdet mellem den korte og den lange side er 1:2 plus 1. Så er vi næsten i mål. Nu er der bare nogle enkelte ting, du skal i gang med. Du skal memorere de her bidder. I bunden af templet har vi krepis, også her kaldt krepidoma, og i toppen af de her trin har vi stylobat. Så har vi søjlen med kanneleringer, og her med spidse afslutninger. Så har vi haft noget om ekinus, den der flade pude, og abacus, der er i toppen. Vi har haft arkitravbjælken. Oven på det gemmer der sig triglyf og metobefrisen. Og så har vi selve gavlfeltet.
Der er nogle flere begreber, der er puttet på det billede her. Dem skal vi nok komme til at snakke om senere.